Og her har vi så Lea på hendes nye bedste legetøj. Hendes super sej tøseløbecykel. Nej, det er ikke en løbecykel, det er faktisk en helt rigtig cykel, og hun giver den gas. Ui. Hvad laver du? Nå, for søren. Skal du køre lidt mere? Mm. Hvad så, prinsesse? Er det hårdt at cykle? Det er man dødsfast, det er det. Ja, men så halsen. Er du klar igen? Ja. Er du klar igen? Ikke nu. Okay. Ej, mor, en anden gang, når du gider at cykle sammen med mig, hvor Hvad så? så er det, at vi kan lave cykelkamp, hvem der først kommer op til den røde og hvide steg. Mor, Jeg tror, du vinder. hvorfor? Fordi du er lynhurtig på den cykel der. Okay, må se, hvor hurtig jeg er. Ja, det kan du tro, jeg vil. Okay, jeg cykler lige her. Okay. Okay. Lige så langt. Nu må jeg se, hvornår hun kommer tilbage. Og vi venter. Så bliver der givet gas igen. En fremtidig cykelløber. Og det er Armstrong, og hun giver den gas, Yay! Sådan.